Et af projekterne, vi har på værkstedet her ved Smitman Nordborg i dag, er en rigtig fin E90 320i fra 2010 med en N43-motor. Motoren skal have monteret et nyt kædekit. Vi har allerede monteret kædekittet i den her bil. Problemet med kæden på den her type bil er punkt 1, at kæden strækker sig og bliver for lang efterhånden, som bilen har kørt nogle kilometer. Punkt 2 er kædeskinnerne, der bliver med tiden porøse og knækker i stykker. Og det gør jo så selvfølgelig, at kæden bliver løst, og at der ligger del fra kædekittet nede i bundkarret. Bundkarret skal samtidig demonteres, for at man kan nulstille balanceaksler på oliepumpen. Her står jeg så med kædekittet, der er blevet afmonteret, det gamle kædekit. Problemet med den her har ikke været, at kæden var for lang, men at kædeskinnen, som I kan se, løber her på den ene side for oven, og så er der slidmateriale ned på langsiden her også. Her kan I se alle stumperne, som vi har taget ud af bundkarret. Stumperne kommer fra den lange del af kædeskinnen her, der har rykket sig løs og er faldet ned i bundkarret. Kæden er så selvfølgelig samtidig blevet for slap. Udover at de ligger i bundkarret, suger de sig også op i oliesigen. Specielt de små stykker her ryger med op i oliesigen, hvor motoren skal suge olie, og det er selvfølgelig på ingen måde hensigtsmæssigt.